at busserne her ikke viser, eller ikke har sådan en tavle, hvilket stop man er ved, og ved der er næste. Og så samtidig med, at jeg har ingen idé om, hvor fanden jeg er henne. Så kommer jeg til at tage 3 stop for langt, fordi jeg ved ikke, hvornår jeg skal trykke stop. Så tænkte jeg, jeg kigger nok bare på dem, jeg kører forbi, navnene på stoppen, dem, jeg kører forbi. Og så vil jeg håbe, at jeg ser en, der er det før. Der var så ikke lige nogen, der skulle af på det tidspunkt, så nu skal jeg lige gå et kvarter, så er vi der. Men vi skal afsted til The Bodybuilding and Fitness Gym, Edinburgh, som ligger her i det her område, I guess. Der er sådan en dejlig park her ved siden af. Victoria Park. Jeg kan se nogle skotske skolebørn gå tur og sådan noget her derinde. Det er så rigtig hyggeligt ud. Været dejligt. Indtil videre har dagen været sådan en lille smule bedre end i går. Så har han stadig min kæreste og alt det der. Og det der med at rejse alene, det er sgu nok ikke så meget mig, tænker jeg. Jeg vil ellers gerne have hende med, eller en anden med. Som min bror, eller min far, eller en ven, eller et eller andet. Bare ikke alene, for det er sgu ikke så meget mig. Nu er vi der næsten. Bare lige en gåtur i solskin. Svær. Og skal vi ind og give noget gas. Det er et lille sted her. Det her, det er omklædningsrummet. Det er sådan lige et privat badeværelse, men fed stemning. Metro Booming, Drake på radioen, højtalerne. Nu skifter vi. Og så giver den gas. Det bliver en overkropstræning. Jeg har ikke min sko med. Det kan være, der er nogle leg extensions eller noget, men vi ser, hvad vi laver. Der er ikke noget specielt. Vi skal bare se, hvad det er. Yeah.
blev vi sgu færdige med dagens træning. Så en hund chiller lidt. Jeg lavede bare noget, som sagt, noget upper body træning. Ikke noget specielt. I så det mest af det, ud over noget supersæt af arme. Det var bare rope pushdowns. Dropsæt supersæt med 10 reps alternating. Bicep curls supersæt med hammer curls. Eller det vil sige 10 reps af hver med samme vægt. Så slander bare noget ryg. Startede med noget bænkpres, supersæt nogle pull-ups. Så blev min skulder lidt mærkelig, og så kunne jeg ikke lave det mere. Men nu skal vi finde bussen hjem hurtigt, have et bad, og skal vi ud i byen. Så kom ind, det vi skal nu. Vi skal lige hurtigt bad, så tror jeg faktisk, at jeg går ind til byen igen, fordi hey, der er ikke så langt. Så spiser jeg lige på Nando's. Cheeky Nando's. Så skal vi ind og shoppe lidt mere, og ellers så tror jeg, vi tager til The Royal Mile. Vejret er for godt lige nu til at gide at tage ind til museet. The National, Scottish National Museum, tror jeg det hedder. Det venter jeg med i morgen, hvor vejret ser lidt værre ud. Jeg tror faktisk, at det regner. Så det er til i morgen. Giver mig mening at være indenfor, når vejret ikke er lige så godt, som det er i dag. Så hurtigt bad, hurtigt skist, hurtigt afsted. God dag. Så får vi hjem fra en helt okay dag. Jeg spiste på Cheeky Nando's til aftensmad i stedet for. Spiste på Five Guys, som jeg nok så til frokost. Faktisk overraskende godt sted, Five Guys. Jeg regnede med, at det bare var en high-end McDonald's, men det er det slet ikke. Deres burger er faktisk rigtig, rigtig gode. Selvom de ser snask ud, så er de faktisk top dollars. Det kan jeg også anbefale. Hvis det er nye udsendning i dag, i London eller i Edinburgh eller i USA, eller hvor fanden nu har det. Jeg tror også, de har det i Paris og sådan noget, de har det mange steder. Men kan også anbefale det. Fik 9 ud af 10, så det er sgu meget godt. Jeg tænkte lidt over det der med at rejse alene. Jeg kan godt mærke, at det er ikke så meget mig. Jeg har det meget, meget tomt indeni. En følelse, jeg sådan slet ikke har, når jeg er sammen med Sonja og ude at rejse, der er det bare glad hele tiden. Jeg er bare glad for, at jeg er sammen med hende og får lov til at lave de her ting sammen med hende og ikke bare alene. Jeg føler, at det bare er tomt. Alt det, jeg laver, der er ikke rigtig noget. Det er som om, nu gik jeg på The Royal meget i dag i The Old Town i Edinburgh. Super flot sted. Men det føles rigtig specielt. Og jeg tror, hvis jeg havde været sammen med Sonja, så tror jeg, at det havde været meget sjovere. Jeg gik bare helt alene. Jeg snakkede ikke med nogen. Jeg snakker egentlig ikke så meget lige nu. Jeg snakker med dem, der serverer mig på det, hvor jeg spiser, eller i butikker, eller ja. Jeg snakker ikke så meget. Det er lidt noget andet, når man er sammen med nogen. Man snakker om tingene, man ser. Man snakker om, hvordan man har det. Man snakker om, hvor version man synes, det er, hvor godt det smager, hvor flot det er, hvor fedt man synes, det hele er. Men det gør man ikke så meget, når man er alene. Så jeg tror, at det her med at rejse alene er sgu nok ikke noget, jeg gør igen. Jeg tror heller ikke, det behøver heller ikke at være Sonja. Det er nok hende, jeg kommer til at rejse sådan allermest med. Helt klart. Sådan helt klart. Nu skal jeg til Berlin, hvor jeg igen har været. Men jeg kan også sige, nu har jeg ikke været her før. Så selvfølgelig sådan at være et nyt sted, samtidig med at være alene, er også måske presser lidt mere på, end hvis jeg bare havde været et sted, hvor jeg allerede er, for eksempel i London eller i Berlin. Jeg skal til Berlin her til maj. Cirka halvanden måned med min bror. Hvor jeg helt klart tror, at det også vil blive meget sjovere. Selvom jeg også har været der før, så ved jeg, at det bliver meget sjovere. Fordi igen, selvom jeg har været der før, så er jeg helt klart sikker på, at det vil blive meget sjovere, end hvis jeg havde taget afsted til Berlin alene. Og være sammen med ham, i stedet for det der med at kunne snakke, som sagt. For fanden snakke om, hvad man ser. Hvad man synes, man er sjovt. Hvad har den anden lyst til at lave? At opleve tingene sammen med nogen, det giver bare en helt anden følelse, end at opleve ting alene. Jeg kan godt anbefale folk at prøve det en enkelt gang. Aldrig nogensinde. Jeg vil ikke anbefale at tage på en eller anden lang rejse i måneder til Asien og sådan noget. Det er simpelthen for stor en rejse, for stor del. En stor oplevelse for en. Ikke at dele det med nogen, man godt kan lide at være sammen med. Men lige nogle dybe tanker. Det jeg vil gøre nu, det er, jeg vil lige rydde lidt op. Jeg kan rydde op, det er ikke fordi jeg skal skralde og sådan noget på gulvet. Men jeg vil lige samle sådan noget af det her købt. Lægge et outfit ud til i morgen tidlig, hvor jeg skal tjekke ud. Så jeg har det helt klart, så jeg ikke skal gøre sådan super meget i morgen.
Min plan er i morgen, som sagt, tidligere. Det vejret i morgen bliver lidt simme. Så er det i hvert fald ud, som om det gør, hvad der bare siger. Kling, så er det solskin. Det tror jeg ikke. Så er det, som om det kommer til at være enten en smule regn, ellers skyde hele dagen. Så tager vi til National Museum for skoven. Og så bliver vi der i et par timer for at kigge godt igennem der. Der skulle være rigtig, rigtig meget. Rigtig, rigtig meget fedt også. Og en udstilling, jeg rigtig gerne vil se. Fem af tid. Det er så sebyst, når man skal snakke om det, så kan man lige huske, hvad det hedder. Men der er en rigtig fed udstilling, jeg rigtig gerne vil se. Så der regner med, at tænder sig, som er alt andet gratis, der er derinde. Der er gratis en træt andet. Super fucking fedt. Det er der på næsten alt her. Scottish National Gallery. Gratis adgang. Du kan bare gå ind og se. Helt lort. Helt gratis. Så der er næsten alt, der er her, er gratis. Det er super fedt. Ellers nogle andre tanker på Edinburgh. Super flot by. Nu har jeg godt nok kun været her i kort vejr, hvilket selvfølgelig gør oplevelsen en lille smule bedre. Men det er super flot. Det er virkelig sådan en downscaled, mindre hektisk version af London. Den har næsten alle samme butikker. Du kan gå til flere stederne, end du kan i London. London er også forholdsvis sammenpakket, men det tager lige noget tid at gå til nogle af stederne. Hvorimod her kan jeg vitterligt gå fra her, mit hotel, hvor jeg bor, til midten af Princess Street, som er sådan den main shopping street. Jeg tror, det tager mig 15 minutter. Max 15 minutter. Det er sådan helt mærkeligt at bo så tæt på midten. Og jeg bor ikke engang tæt på midten, sådan overhovedet. Du kan sige, at du bor lidt midt på Princess Street. Super dejligt. Super dejlig by. Naturen er cool. Jeg synes, det ser fedt ud. Det der med, at der i midten af byen, der bare ligger et slot og på et bjerg. Og så i baggrunden sådan omringet byen, er der også nogle ikke sådan vanvittige bjerge, men ting. Men bjerge, du faktisk kan gå op og stå på toppen og kigge ud over hele området og Edinburgh som by. Så indtil videre kan jeg godt anbefale det, men tager hen med nogen. Så jeg kan dele jeres oplevelser med ikke at klæde jer sammen. Kæft, det var langt det klip! Som den kæmpe store gambler jeg er, så købte de her to Ryanair skrabbelod. Ja, man kan vinde nogle penge. Det gik til velgørenhed, hvilket gjorde min... Det er egentlig på grunden til at købe dem. Så dem skal jeg skrædde nu. Se om vi vinder noget. Det gør vi sikkert ikke. Men woo! Chancen er der! Hvilket er lige præcis det, man ikke skal sige sig selv, hver gang man køber lotto eller skrabbelod. Selvfølgelig er det rigtigt nok, men hvis du gør det for ofte, så... Så tager det ikke godt. Ingenting. Ingenting. Med den kæmpe store succes, så tror jeg faktisk, at jeg vil slutte vloggen nu. Jeg er ved at være træt nu. Jeg tror faktisk ikke, jeg skal se sent i seng i dag. Det gjorde heller ikke i går, da jeg ikke rigtig sov sådan super meget. For 3 dage siden til i går. Så 3 timer eller sådan noget. Men jeg tror, jeg ser noget YouTube, noget fedt, sådan noget cryers. Bare noget hyggeligt, der får mig til at grine. Så har det rigtig godt. Så spiser jeg nogle snacks, drikker noget sodavand, og så tror jeg, går i seng. Jeg skal også lige pakke. Fuck. Mange tak, fordi I er med. Hvis I ikke har liket, så giv en like, det hjælper så meget. Og hvis I kan subscribe, så hvorfor ikke? Husk at gøre det. Følg mig på sociale medier. Link er i description. Mange tak, fordi I er med. Leaning like I'm dosing off the molly, niggas smiling like I just beat a body. In the trenches with my young G's, niggas wanna try me, then let's see about it. Niggas is two-faced, won't fuck with my bitch. Ski mask getting a drop, I'm getting it in. Couple cases, I ain't worried about them. Common problems, only worried about commas. God got us and it's worth it, it's set. OG's at war and it's worth it, it's a doggy dog world and you shorties as pets, huh?